Så. Hvad laver du? Vi sidder og laver juledekorationer. Med en brødkniv. Ja, men... Og strikke gløgg. Ja. Skal du have? Far! Ja. Kniv, eller hvad? Kniv. Kniv. Så tager du den lige på bladet. Hallo, kom med min mobil. Ja. Ja, men her sidder vi så og laver julepynt og drikker gløgg en onsdag aften. Rigtig hyggeligt faktisk. Ja. Og hvor kinderæggene? Kinderæg? Ja, hun har faktisk fået sådan en gave her på sådan en kinderæg. Sådan en fin ting her. Som vi... Ja. Kinderæg lige derovre. Det er dem, vi købte af Lasse. Ja, dem købte vi af Lasse. Det er kinderæg. Yes. Okay, jamen hej hej.